Sofie spurgte i dag, hvordan skaber du fundamentet i den her frisyre? Og hvis du kigger med til allersidst, så er der også et bonustrik. Tricket er at lave en fransk fletning på tværs. Den franske fletning giver et godt bredt fundament og sikrer os, at vi har noget at sætte alt kronehåret i og fletningerne i siden. Her kommer bonustrikket. Når vi skal lave kronen, så twister du håret. Men husk på, at du har et bredt fundament, så sørg for at få fordelt det her hår, så du ikke får sådan en tyk pølse. Få skabt din krone. Brug en elastik med 2 hårnåle ind i dit fundament, ind i fletningen. Der. Og henover. Og der. På den måde får du fordelt det resterende hår ud over baghovedet, og det ser ud som om der er mere hår. Så er vi klar til bonus. Når du skal krølle ansigtskrøllen og starte krøllen med at krølle ind mod ansigtet, men kun cirka halvdelen af håret. Den nederste del af håret væk fra ansigtet. På den måde, så får du altså åbnet op til kindbenet. Der er en flot åbning til kindbenet, men du har også en krølle, der falder frem mod kinden. Det giver altså den smukkeste klædelighed, når du ser hende forfra og fra siden. Og det er jo altså vigtigt for en brud. Husk at like og gem den, hvis du kunne lide den her video.